Og det første, som jeg simpelthen vil konstruere på tavler. Men det var en skidt. Her. Sådan. Og så vil jeg konstruere det her. Og så vil jeg ligesom spørge, hvad er det? Der ser vi ikke så? Men det er der så, jeg ligesom gjorde så. Gjorde det, er der ikke? Ja. Men det er der ser ikke det, som står igen, kanskje? Ja. Men hvad er det så for noget, som jeg har forsøgt at konstruere på tavlen? Hvad er det for noget, Jonas? Et punkt? Altså faktisk? To punkter. To punkter, faktisk. Hvis vi nu siger, at dette her er P1, og dette her er P2, så vil jeg gerne spørge, er der nogen P1 eller P2, er der en, som ligesom er lidt mere punkt end den anden? Eller sådan på en måde, skønner du? Hanna? P2. P2 synes du er lidt mere punkt end den anden. Hvorfor det? Mindre. Mindre? Ja. Hvorfor bliver man lidt bedre på, der hvor være mindre? For at lignende ikke så godt en stik. Nå ja, ja, for vi har jo sagt at et punkt er noe som ikke har noen utstrekning på en måte, så egentlig så skal det jo ikke være, ha noen utstrekning i det hele tatt, men det får ikke vi til å tegne, så jo mindre, jo bedre. Så det vil si, når jeg tegner et sånt punkt, altså oppe på kontoret mitt, der har jeg sånn lesetid, ikke sant? Det forstørrer 40 ganger. Og når man ligesom tegner det mindste punkt, man kan med pennen sin, og man tager det under det der læse-tv, så ser det altså sådan her ud. Ikke sant? Altså ikke så vældig ligesom som et punkt der. Og der opdager vi vældig godt dette her, med at hvorfor er dette et bedre punkt end dette, for at sige det sådan. Ja, det symboliserer bedre det, vi mener med punkt, nemlig et sted, som ikke har nogen udstrækning. Noget, som ikke har nogen udstrækning, og det kan jeg i sagtens natur ikke tegne. Jeg kan bare symbolisere det, og det gør jeg med dette. Altså, det som jeg, mit point, det er, at dette her koncept, vi har rundt et punkt, det er, vi symboliserer noget. Ikke sant? Vi tegner ikke punktet, det kan vi ikke, men vi symboliserer noget. Okay? Og det er kanskje veldig grejt at tage med sig til den undersøgelse, som kommer nu. Fordi nu betragter jeg en linje, og den kan jeg jo for så vidt godt kalde emner. Og så tager jeg et punkt. Dette her punktet, det kan jeg jo da for eksempel bare kalde, ja, jeg kan jo for så vidt godt kalde det center. Det har det kanskje været en god idé. Og så kan man sige det slik, at nu tager jeg en linje. Og den der linje, den trækker jeg igennem sæt. Sådan. Og linjen, den kan jeg jo da kalde L1. Det har jeg lov til, ikke sant? Og så bare betragter jeg den her linjen, L1, og så ser jeg L1, den krydser jo der M, ikke sant? Og det gør den her. Et punkt, som jeg godt ved, at jeg ikke kan tegne, men jeg ved alligevel godt, at de møder hver andre. Så når jeg gør dette her, så mener jeg egentlig det, som er fælles for L og M. Er det der enig? Hvad kaldte du det? L1. Det er linjen. Okay. Ja. Når jeg gør dette her, så mener jeg, okay, L1 og M, de har noget fælles. Ikke så? Dette her har de fælles. Og det, som de har fælles, det kalder jeg nu bare P1-1 for den. Ikke så så tager jeg en ny linje. Og denne her linje, den kan jeg jo da kalde L2. Og nu opdager jeg akkurat samme. L2 og M, ja, de har noget fælles. De har et punkt fælles. Og det punktet, det kan jeg da kalde P2. Og det er jo det, som vi vanligvis kalder snitpunktet mellem M og L1. Og det er der jo vældig god grund til, ikke sant? Og så bare fortsætter jeg. Tager en linje til.
Linjen den kalder jeg L3, vældig originelt. Og dette her, som L3 og M har fælles, det kalder jeg P3. Okay, så bare fortsætter jeg, og nu kommer jeg. Det her er L4. Og hvordan er det med P4? Hvor, hvad bliver der af P4 der? Ja, ligesom her ytte, ikke sant? Skal vi sige sådan, der er eller noget sådan. Okay. Og nu kommer jo dette her, som vi har ventet på. Skal vi sige, at dette her er parallelt? Så siger vi, at dette her er L5. Okay. Og så, hvad så? Hvor er M5? Undskyld. Hvor er P5? Ja, Jonas. Ja, altså det kan i hvert fald ikke ligesom være, at vi kan tegne et sådan sted her på M, og så gå L5 ligesom igennem det, fordi der har det jo ikke L5 været parallel med M. Ikke sant? Så det som L5 og M har fælles, ja, hvad har de fælles? De har retningen fælles. Og nu gør vi det, at akkurat som dette her er et symbol for, at for eksempel dette her, det er et symbol for, at M peger i denne her retning. Og L3 peger også i den retning, kan man sige. Fordi jeg kan ligesom tegne sådan en pile ind, ikke så? Og det punktet, som de to linjerne har fælles, det er på en måde det, som begge linjerne peger imod, kan man sige det sådan? Okay, så hvis jeg skal, det her er ikke en analogi, som holder helt vand, men det er alligevel noget, som giver et godt indtryk af, at det jeg gør nu, det er, at jeg siger, okay, jamen L5, den peger jo i den retning der, og det gør jo M over, ikke sant? Gør de ikke det? Ja. Peker den nogen retning egentlig? Nej, den gør, men den har ligesom ligevel den vejen, og ligesom ikke den vejen. Ja, okay. Men du kan ikke skille imellem, altså hvis jeg gør det sådan, så bliver det præcist. Ja. Ikke sant? Det skal jo være mod rumpen, ja? Altså du kan sige det slik, hvis jeg nu gør sådan. Her der bare siger jeg, okay, M er noget, som bevæger sig i denne retning der. L3 bevæger sig i denne retning der. Ikke sant? Og hvis vi ligesom ser på det med pile der, ja, så peger de imod det på det P3. Kan man ikke sige det sådan? Gør de ikke det? Jo, de gør vel det. Okay, hvordan er det nu, når jeg betragter L5? Ja, L5 peger ligesom den vej og den vej. Gør den ikke det? Jo. Og M, den peger den vej og den vej. Hmm. Så det, som disse her begge to peger mod, det er altså denne her retningen, ikke sant? Hmm. Ja, det er den retningen og den retningen. Akkurat som disse her, ja, den ene peger den vej, den anden peger den vej. Det, de har fælles, det er den her. Hmm. Det, som disse her har fælles, det er, at de peger den retning. Der udvikler, der prøver jeg bare det, at jeg simpelthen siger, for at geometrien på en måde skal hænge sammen, for at det skal være slik, at alle linjer L, som går gennem sæt, at de får et fælles punkt med M. At der ikke bliver sådan et hul. Nu er der jo et hul. Nu er det slik, at L5 har ikke et sådan vanligt gammeldags punkt fælles med M. Den har ikke det, der er et hul. Kender du på det? For at fylde ud det hul, så bare udvider jeg nu mit begrebet om, hvad et punkt er for noget. Og siger, jamen et punkt, det kan være noget sådan, som vi kender, men det kan også være et fjernpunkt. Og det skriver jeg slik, nemlig en retning. Denne her retningen, det er simpelthen P5. Et fjernpunkt. Ja. Jeg kan da forklare det her til. Ja, jeg prøver at gøre det fra en anden side. I kan sige det slik, at alle disse her linjerne L1,
og M, de har et fælles punkt P1. L2 og M har et fælles punkt P2. L3 og M har et fælles punkt P3. L4 og M har et fælles punkt P4. L5 og M, de har indtil nu ikke haft noget fælles punkt. Det er på en måde, det er sådan, høl, hvorfor skal alle de andre have et fælles punkt, når disse her ikke har det? Går det an at udvide geometrien, slik at vi kan sige, at alle disse her punkterne, alle disse her linjerne, får et fælles punkt med M. Hvis vi skulle gøre det, hvad har det der været et bra punktkoncept? Ja, disse her andre punkterne, de gammeldags punkterne, det er jo noget, som linjerne har fælles. P3 er noget, som L3 og M har fælles. Hvad er det der, som M og L5 har fælles? Ja, de har retningen fælles. Altså er det fornuftigt at udvide punktkonceptet og sige, det som er fælles for disse linjerne er retningen. Det vil sige P5, det som linjerne har fælles, bliver en retning, som der samtidig er et fjernpunkt. Et fjernpunkt er rigtig slet en retning. Og så kan man jo sige, at det er ikke så mye anderledes end P3. Det er også en retning for begge to. P3 er retning for den. P3 er også retning for den. Det peger mod P3, akkurat som disse her peger mod P5. Ja. Og så er retningen på linje 3 og M er jo gennem. Nej. Det er den jo på L5 og M. Ja. Hvordan kan man si at det er på en måte den samme ting? Det å si at, ok, hva annet har en linje felles? Er det liksom... Ja, ok, jeg vil heller... Hva er det greie å gjøre det? Ja, der kommer jeg nok til å fortelle meg litt. Men lad oss si det slik at M og L3 begge to peker mot P3. Ok. Skal vi si det slik at M og L5 begge to peker mod P5. Ja. På den måde. Ja. Okay. Fordi når jeg siger retning, så bliver det nemlig en lidt udvidet betydning af, hvad retning er for noget. Ja. Godt. Jamen, der fik vi indført det. Det var en befrielse, at L5 og M fik et fælles punkt. Vi har udvidet vores begreb om, hvad er et punkt for noget. Dette her med at udvide begreber, det har vi prøvet før. Det har der prøvet, da der gik i 3. 4. klasse eller sådan. Ja, hvis man har det spurgt der, da der startede i skolen, hvad er tal for noget? Så har der sagt 1, 2, 3, 4, 5, så videre. Det var tal, ikke sant? Mm. Så har der udvidet begreb for, hvad var tal, fordi så kunne tal pludselig blive minustal, ikke sant? Der underviser man i, hvordan kan man udvide talbegrebet, så det går bra. Okay, der fik vi udvidet det. Så udvider man talbegrebet igen i 5. klasse, når det er der lærer brøk. Husker det, der var vanskeligt, det var? Pludselig så det der med at gange to brøk, og der skulle man sådan tælle og gange tælle og nævne og gange nævne, og sådan, det var et helt nyt talbegreb. Så udvidede vi talbegrebet igen, da vi pludselig holdt på med kvadratrødder, som man ikke kan skrive som brøk. Og så kommer vi til at udvide talbegrebet en gang til. Og det er ikke noget nyt at udvide begreber. Nu har vi udvidet begrebet af, hvad er et punkt. Og det har vi udvidet på en måde, så alle, hver gang du har to linjer, har de et fælles punkt. Enten dette, eller dette her, som er et fjernpunkt. Og det kommer til at blive absolut ligestilt i geometri. Ja? Men når vi da siger, at retningen på linjen går på en måde begge veier. Ja. Og du har også skrevet at P5 liksom har retningen begge veier, altså den pilen du har skrevet P5. Mm. Kan man gå andre veien? Ja, det var nemlig det. Fordi hvad sker? Dette her var jo L5. Hvis jeg nu går lidt grann videre. Bare lidt grann. Sådan. Der. Ikke så? Hvad sker nu, hvis dette er L6? Hvad med P6 der? Jonas? Venstre. Ja, vældig langt her, ikke så? Mm. Vældig langt der.
hvis jeg nu havde gået ligesom fra L6 til L5, altså den vej, der ville ligesom det der P6, det ville være gået uendelig langt ud den vej, ikke sant? Men det har det jo været samme P5 som dette. Det vil sige, hvis jeg går uendelig langt ud den vej, eller hvis jeg går uendelig langt ud den vej, så kommer jeg til samme punkt. Hmm. Ikke sant? Ja. Okay, jeg bare fortsætter, ja. Dette her, det kunne jo da være L, der kom vi til 7. Ja. Det vil sige der, P7. Så kan jeg gå lidt videre der, her. Og så er vi på hjemmebane, ikke sant? L8. P8. Nu har jeg altså klart at få et punktkoncept, slik at alle disse strålerne gennem sæt kommer til at få et fælles punkt med hjem. Nu skal vi gøre noget, som er skikkelig sprødt, fordi nu skal vi se, hvilke konsekvenser har det. Okay, fordi jeg gør simpelthen det, at jeg betragter nu bare en trekant. Okay, tænk dig det, jeg har et punkt her A, og så har jeg et punkt der B. Og så har jeg et punkt der C. Og så tegner jeg trekant ABC, og jeg tegner gerne sådan linjerne, ordentlige linjer her, ikke sant? Okay. Tænker så det, at dette her, det er jo, der er det indre af trekanten. Jeg har altså ligesom AC og BC, det er disse her. Nu gør jeg det slik, at nu tager jeg de fra hverandre. Hvad sker med C? Højre. Og videre? Højre. Og nu? Venstre. Ja, C bliver et fjernpunkt. Så det vil sige, hvordan ser trekanten ud? Nu, den tegner vi her. Indre, altså C bliver et fjernpunkt, siger det, og det skriver jeg slik. Hvor er det indre af trekanten? Jonas? Ja. Så nu, dette her er en trekant, kære venner. Ikke sandt? Det går helt bra i den projektive geometri. Projektiv geometri er, når vi får jer til disse fjernpunkterne, der er dette her en trekant. Så det, jeg gjorde, jeg har det altså ligesom disse trekantbejner der, og så bare, hvad hedder det, vridte jeg på dit, kom dit, og nu vrider jeg videre. Hvad sker? Hvad siger du? Okay, altså jeg bare går her og tegner det, ikke sant? Er det greit? Hvad bliver nu det indre af trekanten? Lidt flere forslag. Ja, det kan du sige. Altså det her, ikke så? Nej, det er inden jeg har besøgt. Det er det her? Ja. Lad os se. Prøv at betragte dette her området. Det viger sig ydt oppe, ser det, er du det? Og hvad sker der med punktet C? Det vandrer igennem uendeligheden og kommer tilbage hit. Ja, det gør det altså. Så det vil sige, her der kommer vi til at få den. Der ligger C. Hvilken figur er dette? Det har vi set før. Ja. Ser du det, Christian? Ja. Okay. Dette her er trekanten nu, og det har vi set før. Det var akkurat samme grejer som på C5. Okay, nu kommer jeg altså hit. Nu må jeg hellere sige, at dette her, det var jo det bejnet, som var her. Ikke sant? Jeg har den gyldet ligesom i venstre hånd. Så jeg har altså gjort sådan, og så har jeg snydt videre, og så kom C tilbage. Så jeg går videre, jeg. Og hvad sker? Trekanten ligesom sidder. Så jeg kan ikke længere op mod A, ja.
Netop. Okay, og nu, jeg snyder så langt, så se, kommer helt op på grønlinjen. Hvad sker med trekanten? Hvor er trekanten? Det her eller flatten. Det er flatten. Dette her er en trekant. Passer på. Passer på. Vi tager hele processen en gang til. Da det her var grejt, ikke så? Snyr. Trekanten øger. Jeg snyr videre. Der ser der det for sig? Mm. Sådan. Nu har jeg kommet hit. Nu snyr jeg videre. Hvad sker? Hvad sagde du? Ja, C kommer op dit. Jeg kan bare tegne linjerne. Har de byttet plads? Nej. Se her, jeg snyr hele tiden rundt A og B. Okay? Ja. Er du enig? Ja. Godt, jeg bare tegner linjerne, og så må vi se, hvor bliver indre af trekanten. Men hvor er det indre af trekanten? Jeg bare viser filmen en gang til. Sådan. Sådan. Hvad er den nu? Så snyer jeg videre, den kommer tilbage der. Og jeg snyer sådan. Er der med? Mm. Og nu snyer jeg videre. Læg mærke til, hvad sker der nu med dette her område, som er skraveret? Hvad sker der, når jeg gør slik? Jeg ser, der er skraveret på den sted. Ja, hvor er skraveret? Ja, på utsiden. Hvor mye? Liksom... Så på alle andre steder, bortsett fra inni. Ser dere det? Vet dere hva jeg har gjort nå? Vrengt den trekanten. Jeg har simpelthen vrengt den trekanten. Minner dette her litt om dette her på kyl trekanten? Mm. Ikke sant? Ok. Kjempebra dere. Okay, jeg har altså kommet mig dit. Jeg har vrengt trekanten. Det som før var trekanten der, det er nu det som ligger her ytet. Og det er vi jo vant til. Vi er vant til, at en trekant godt kan have den formen på en måde. Hvis jeg der tænker sig en kylet trekant på en uendelig stor kyle, og bare ser, at vi er nødvendig, der skal sige ud, ikke sant? Det er ikke noget mærkeligt, det. Okay, og hvad så nu? Hvad gør jeg se? Fjernpunkt igen, efter. Trekanten. Jeg ligger på højre. Ja, den bliver nye større. Altså, men du ser jo også her, den kæmpe stor, der fylder den hele flat. Nå, akkurat der på den sidste serie, der er det blevet fjernpunkt, der begynder at misfejre alt det. Nå ja, det kan du godt sige. Ja. Ja. Netop. Okay, jeg går videre. Nu har jeg kommet mig hit. Hvad sker der med C? Den kommer nede. Den kommer nede. Okay, er det rigtigt? Den kommer tilbage. Vi skur gennem uendelig her. Sådan se ligger der. Okay, skal vi bare se på dette en gang til, for at være sikre på, hvor ligger det skraverte. Altså se, hvad der er. Og nu snyr jeg videre. Hvor ligger det skraverte? Er det inde i det gang? Er det rundt der? Altså, jeg har gjort, dette her var nu det hvide, dette var skraveret, så nu kommer C igen om der. C ligger der. Hvorfor ligger den ikke over på det? Nej, altså, jeg har gået videre. Altså, jeg startede her. Ja, men hvorfor ligger det ikke C? Det kommer jo her, Hanna. Vi krydser hverandre der. Det må vi bare sige, det gør den, selvom vi ligger det. Hvem er det, der markerer? Er det dig, Jonas? Ja, jeg vil markere et område, det ligger til højre for CB og til venstre for AC. Altså, dette her, og dette her, og hvad mere siger du? Og så på venstre på AC. Her. Er det der fornøjet?